Velkommen til Vintershowet. Jeg er svært, Mark Winter, og i dag har vi besøg af en hjemvendt soldat, Jens Damsholdt. Velkommen til showet. Mange tak. Og en militær ekspert, Claus Bundgaard. Tak for det. Tak. Jens, du har haft en meget svær periode i dit liv, og fik konstateret posttraumatisk stresssyndrom, hedder det, da du kom hjem fra Afghanistan i 2005. Hvor fik du den her psykiske lidelse, og hvordan har du det i dag? Altså, jeg stødte på mange ting, der påvirkede mig. For eksempel syn af vejsidebomber, som kunne slå mig ihjel. Også de levevilkår, fattige organer havde, det var simpelthen forfærdeligt. De første par år, de var meget hårde for mig, og jeg var meget paranoid. Men mine venner var rigtig gode i at støtte mig. Også selvom jeg havde mange mentale sammenbrud, og ja, jeg prøvede at støde alle mine pårørende væk fra mig og kammerater og sådan noget. Men i dag har jeg det godt, og jeg har næsten ingen problemer. Det sker lige en sjældent gang. Er det normalt for en hjemvendt soldat at få sådan en psykisk lidelse, Claus? Det er faktisk 1 ud af 10 hjemvendte soldater, som får psykiske men, som f.eks. som Jens havde, posttraumatisk stresssyndrom. Det er jo ikke i alle sager, at det er lige slemt. Det kan være rigtig slemt, hvor personen fuldstændig knækker over, eller det kan bare komme meget, meget sjældent og være et lille problem. Hvad gør man så for de psykisk ramte? Alle hjemvendte soldater bliver tilbudt et psykologtjek. Derefter er der tales om et pilotprojekt, hvor det kompagni, de er udsendt i, samles i 3 måneder, og så går det ud på at skifte deres sind fra battlemind til homemind. Kan du udlægge lidt mere om det her såkaldte pilotprojekt? Ja, det går, fordi de har været vant til, at der bare lå fare over det hele, og nu skal de til at vende sig til normal civilisation igen, hvor der er fredfyldt homemind. En fældepræst har udtalt, at alle psykisk ramte soldater bare skal op på hesten og blive mandfolk igen. Er det okay at sige sådan noget? Det er jo selvfølgelig ikke godt nok. Det er jo noget, man kunne finde på at sige til et barn, der falder af sin cykel. Jeg synes, det er rigtig respektløst, når man tænker på, hvad vores soldater har været udsat for. Har du nogensinde været udsat for noget lignende, Jens? Nej, ikke direkte. Men jeg har en ven, som jeg var sammen med i Afghanistan. Han så en af hans kammerater fra en stilling blive skudt. Han fik noget lignende vide af en feltpræst. I dag der er det cirka 5 år siden, og i dag der får han også stadigvæk mindre depression en gang imellem. Har han så været igennem det her pilotprojekt? Ja, det har han. Ja, det har han så. Jeg talte med ham lidt efter de 3 måneder, som det tager, og siden der har han haft det okay. Han tænker selvfølgelig stadigvæk tilbage og sørger, men det havde en god effekt, at han havde vendt sig til homemind. Nu hvor vi er på det område med homemind og battlemind, så er der mange soldater, der siger, at den her orientering og 15 minutter test, man skal have, når man kommer hjem, at det slet ikke viser noget resultat, om man skal i det her pilotprojekt eller ej. Det slet ikke viser, om man er psykisk syg eller ej. Hvad siger du til det, Claus? Det er faktisk op til 30% af vores soldater, som slet ikke svarer på de her spørgsmål. De deltager i orienteringen, men de svarer ikke på spørgsmål, som bliver sendt hjem via skemaerne. Og det bekymrer Rigshospitalet og Forsvaret, da vi egentlig ikke ved, om soldaterne går og har det skidt. De kan jo sagtens selv sige det, og så giver det bagslag. Ja. Hvordan havde du det med systemet, da du kom hjem, Jens? Altså, jeg er ikke blandt de 30%, som ikke svarer på spørgsmål fra spørgeskemaerne. Som sagt fik jeg konstateret posttraumatisk stress, så jeg troede egentlig, at jeg havde det fint, da jeg svarede på spørgsmålet og deltog i orientering selvfølgelig. Men det har jo vist sig senere hen, at ja, jeg havde det jo ikke helt godt. Mener du så, at det her pilotprojekt skal så påtvinges de hjemmekommende soldater? Jeg mener, at det burde være tvunget, så vi kan undgå, at hjemvendte soldater ikke går rundt og tror, at der ikke er noget galt. Men hvad med omkostninger? Bliver det ikke meget dyrt at skal tvinge så mange soldater til sådan noget? Hvad mener du om det, Claus? Det vil selvfølgelig blive dyrt, men spørgsmålet er, om det ikke er det i forvejen med dem, det går galt for. Hvis vi nu betalte for, at alle kunne komme i det her pilotprojekt, så kunne det jo være, at vi helt bliver kureret, at folk knækker psykisk sammen. Og så kan man jo, når vi betaler så mange penge, så kan man spørge sig selv, er det pengene værd, at Danmark er gået ind i Afghanistan? Det er et meget godt spørgsmål. Men vi holder lige en kort pause, og efter så skal vi høre om Jens' indsats i Afghanistan, og Claus' mening om hvorfor vi overhovedet har tropper i Afghanistan. Velkommen tilbage til Vintershowet, og lad os da bare starte med det samme. Jens, hvad synes du egentlig om din egen indsats? Har det overhovedet været det værd at tage til Afghanistan? Ja, det er selvfølgelig med livsvigt indsatser, man risikerer at dø og blive såret. Mine kammerater synes, at det har været det hele værd. Den kæmpe oplevelse af de mange kammerater, som man får få til andre steder. Jeg har lært meget af de afghanere, jeg har mødt.
Men jeg synes jo, at kammerat skal være det bedste. Jeg har så også selvfølgelig fået konstateret posttraumatisk stress, og det er så nok det er så negativt for mig. Ja, en ufaglært soldat fra Danmark tjener 45.000 i måneden i gennemsnit før skat altså. Som er meget lavere end andre landes løn i forhold til soldater. Hvad synes du om det, Claus? Personligt synes jeg, at lønningerne de burde hæves. Men vi skal tænke på, at vores danske soldater går ind med liv som indsats. Bare på bekostning af en beslutning, som Folketinget har taget. Danmark er også en af de lande, som sender flest tropper i forhold til deres størrelse. Og så, det betyder selvfølgelig også flest dødsfald i forhold til størrelsen. Hvad synes du så om det? Ja, Danmark er faktisk det land, der har flest tabte i forhold til vores størrelse. Der er 42 døde af de 10.000, vi har sendt. Det viser bare, at Danmark gør en kæmpe indsats i kampen mod terror. Og vi kan se på drengene med en kæmpe respekt. Synes du så overhovedet, det er godt, at vi har tropper i Afghanistan, og hvis ja, hvorfor? Jeg synes, det er en meget god ting. Vi hjælper i kampen mod terrorisme, og det er både nationalt og globalt. At vi er i krig med Taliban, og vi er rykket ind i Afghanistan, det gør jo op, at de ikke har noget sted. De kan uddanne deres terrorister. Og Afghanistan, de er jo rigtig dårlige til uddannelse og sådan noget, og så kan vi jo hjælpe dem der. Et andet problem er så, at der er mange soldater, som er rigtig unge, som bliver udstationeret. 80% er faktisk under 23, selvom forsvarets målsætning siger, at under 40% burde være det. Hvilke problemer kan det skabe? Det betyder jo, at de unge soldater måske ikke er helt klar mentalt, og de mere erfarne og ældre, de kan tage det pres, der er. Og det er forskelligt fra person til person, men det er jo med alderen kommer det jo. Ja. Der er også flere og flere, som er imod, at Danmark de har tropper i Afghanistan, altså den danske befolkning. Og flertallet er nu imod. Hvorfor er det, Claus, at det er pludselig vendt om? Det er faktisk 2 ud af 3 danskere, der siger, at det er på grund af stigende udgifter. Men det kan jo også lidt hænge sammen med, at det er deres pårørende, der bryder mentalt sammen, og måske også i værste fald dør. Vi tager en lidt hurtig pause igen, men når vi er tilbage, så skal vi høre mere om, hvordan Jens havde det før krigen, under krigen og efter krigen. Velkommen tilbage til Vintershowet, og vi går bare i gang med det samme. Jens, hvordan havde du det egentlig før, under og efter krigen? Altså, før jeg tog sted, der var jeg meget spændt, og jeg var faktisk også ret stolt, fordi jeg følte, at jeg hjalp landet og gjorde en god indsats for Danmark. Men alligevel så er jeg også meget nervøs, fordi det er med liv som indsats, at du kan risikere at dø eller blive såret. Imens jeg var dernede, var der mange gode ting, som f.eks. sammenhold og følelsen af glæde over en veloverstået mission, uden ret mange problemer. Da jeg så kom hjem, havde jeg flere sammenbrud. Jeg var meget paranoid og havde svært ved at køre på vejen, på grund af min frygt for vejsidebomber. Ja. Claus, sidste spørgsmål. Hvornår tror du egentlig, vi trækker vores trop ud af Afghanistan? Altså lige nu er NATO's plan, at alle skal være trukket ud i 2014. USA er allerede begyndt, og vi skal nok også nå det. Ja. Vi er desværre ikke mere tid, så tak fordi du kom, Jens. Også tak til dig, Claus. Tak for det. Jeg er Svert, Mark Winter, og det her det var Vintershowet.